attacking. Oh, is that scary? Can I have a chance of spilling you on the first time you think of Shelly? There's a crow. Oh, they need more sauce. Oh, she's dead. Nita. Okay. Moving in the game a little bit. I don't know behind. As I say, I need all of the other hospital games to win it. So I start out some bill and sit with another e-potion. So you can't get to me. Yeah, I actually brawl stars like to. Yeah, I can see what I want to say. So I troede faktisk, at vi kunne have et skud, men det er på tid nu, så vi får hen til næste musik. Og jeg venter på, at der kommer. Når jeg kommer op, det er faktisk ikke et år. Så derfor dræber jeg ham bare lidt. Efter så sætter jeg mig i skjul. Og fortalte jeg ikke, men det er anden chili. Så derfor, ja, så kommer der lidt krig her. Prøv at gætte til. Jeg skyder det en gang, men det er ikke lykkes. Men jeg går også for en træl til. Og skyder super sæk. Og modstanderen var virkelig roligt. Jeg vandt første runde ud af tre. Og tog bare replay. Eller play igen. Nu låter jeg ind. Og det første jeg gør, det er selvfølgelig at gemme mig i busken. Og skyde, og vente på, at jeg kan skyde. Har en gadget, og jeg gør det ikke vellykket. Og jeg er heller ikke sikker, at jeg kunne skyde, fordi jeg ikke spillede rigtig lang tid. Og jeg troede, det var pænt, så lidt prøv. Og det er så jeg så tænker jeg damage til den her person. Men afklager lige. Og så vinder. Ja. Og næste game, næste modstander. Så går man lige, at personen ikke gemmer sig. Efter så er det en lille sæt, jeg ved det. Så kan være sådan en Daryl. Og så, hvis jeg husker rigtigt, så går jeg ind igennem teleporteren. Altså først så angriber jeg fra træet, så går jeg ind for at få lidt et dæk. Jeg ved ikke helt, om det var klogt eller ej, men jeg vandt ikke, så den mistede jeg på. Og så bruger jeg min anden brawl. Altså, så starter jeg med at kigge op der nu, hvor jeg rammer. Men jeg elsker den nu. Så kommer han ud. Og så rammer jeg. Og så vinder jeg faktisk med Crow. Ja, Crow mod Daryl. Frontalt, og jeg finder. Nu skal jeg mod den sidste. Hvilket bliver... Nej, det kan jeg ikke huske. Det er sådan aber. Og prøv lige at se, om jeg kan få fat i en... Det var ret godt. Og det ved jeg, når man er posten i, så tager man skade jo. Skal man ikke gemme sig en bus? Så jeg prøver at ramme hende, så hun ikke kunne gemme sig. Så jeg skriver hun jo ud, og så prøver jeg at få fat på hende. Men hun har sat sig selv stok. Eller personen. Så jeg griber. Svær. Så det er så close battle. Nu er jeg lige til min sidste brawler. Så den er en på sidste liv. Og hun sætter så noget olie. De turer sig. Det er rimelig irriterende. Fordi jeg ved, at hun vil bruge det. Og ja. Gå, så hun kommer ud af busken. Og ja, så vi går der. Og så... ja, så bruger hun en gang til. Og jeg ved ikke helt, om det er super. Så bruger hun sin gadget. Og så finder jeg ud af, om hun gør, så hun kan få speed. Og området. Taber dog af en match. Men... altså, jeg trykker så igen. Og spiller den sidste kamp. Og
skal jeg bare se, hvordan det går. For jeg kan ikke huske det selv. Jeg er lidt snart, så jeg. Og jeg starter. Og så sidder jeg så meget lige, fordi der er dig og mig, og det er fast. Så jeg sidder så ind op, fordi at han er rimelig god. Men jeg snuder op lige, for lige at få drevet ham her med is. Han sidder stuck i mukkerne, og det er faktisk det fedt, at jeg ikke var det. Så jeg går ud til næste game, så er jeg mod Rosa. Så jeg bare bliver en insane bag. Så Rosa bliver sgu sygt. Men ja, det kan sgu hurtigt, jeg dræber ind på. Så er det sjældent mod hende. Det bliver en god battle. Og ja, så venter lidt. Så går jeg frem. Jeg er tilbage. Og så bruger jeg gadget. Og jeg kan ikke fatte, at jeg kunne faktisk bruge super tækker. Det var fedt, jeg skal have. Så nu er jeg Crow. Og ja, Crow. Ikke lige frem så god mod shit i øjeblikket. Og den har sit super tæk. Så jeg snyder hende egentlig godt. Og så bruger jeg min super tæk, og det dræber hende ikke. Så jeg dør. Så er jeg nu på min sidste. Så er den en med sidste liv. Og ja, jeg har nok en god chance, fordi at det giver ikke så meget skade i spidserne. Men jeg vil lige have over en super til. Ja, jeg er faktisk på lavt liv. Jeg har også prøvet min super tag. Ja, Bjørn Crucial, som er bare noget af det bedste. Og så vinder jeg. Nå, det er altså 3 ud af 3 wins. Så alt for i dag. Vi ses.